Der er 4 bærende søjler i en film, i en dokumentar eller i en YouTube-video. Det er frame, det er indstilling, scene og sekvens. I filmverdenen bruger man de her søjler eller byggeklodser til at få filmen til at give mening for seeren, og for at få den til at hænge sammen, så seeren får sig en god oplevelse og en god historie. Det er 4 forskellige byggeklodser, der tilsammen former både den visuelle side af filmen og den narrative. Den visuelle side af filmen er den del, som har at gøre med alt det, vi ser på skærmen, alt det, som filmholdet har bestemt, vi skal se. Og den narrative side, det handler mere om, hvordan fortællingen er bygget op. Selve historien. Frame er filmens mindste byggeklods. Det er et enkelt billede, eller man kunne kalde det et fotografi, taget ud af filmen. Når du tager et skærmprint, så fanger du faktisk et af de her frames. Man kalder det et frame grab, når man sådan lige tager et skærmbillede. Når de her frames de vises i hurtig rækkefølge efter hinanden, så får de liv, og vi ser det som om, at det er ægte bevægelse. Man kan faktisk også sige, at det er en slags synsbedrag. Der er cirka sådan 24-25 frames per sekund i de fleste film. Og det er der, fordi det er det antal, der skal til, for at vi opfatter billederne efter hinanden som bevægelse. En indstilling er det, vi ser på filmen mellem 2 klip. Når der klippes, skifter vi til en ny indstilling. Tænk indstillingen som, at man har sat sit kamera et sted og indstillet det klar til at skyde. Og det er så en indstilling. Hvorefter man klipper til et andet kamera, der optager den samme situation fra en anden vinkel. For at vise det her med indstillinger, så bruger jeg en film af Jonas Risvig. Det er en længere kortfilm, der hedder Ingen siger farvel, men alle forsvinder. Det er en meget smuk og rørende film, og et kærligt portræt af en dreng med autisme, og også en sommerforelskelse mellem 2 unge mennesker. I en af de første scener, hvor Mynte og Jeppe møder hinanden og taler sammen for første gang, har jeg taget nogle frame grabs af de forskellige indstillinger, der er i starten af den her scene. Jeg linker til filmen af Jonas Risvig herunder i min beskrivelse. Jeg skal hjem. Jeg håber ikke, vi larmer for meget. Det er blevet lidt spontant. Det der, det er Mynte, ikke? Jo, det er Mynte. Og jeg hedder Naja. Nå, hygge. Er du okay? Ja. Regner du med at komme i klubben i aften, ikke? Ja, men jeg er faktisk ikke sådan stillet over, hvad jeg skal gennemføre det spil. Jeg gennemfører altid de spil, og det ved du. Hvad er det, du ikke siger? Har du en god aften? Ja, tak. Hvad med dig? Jo, den er meget fin. Altså, jeg er lidt træt, ikke? Og sådan en lille smule fuld. Okay, venner. Jeg må lige sige noget. Det er noget tid til isbjørnespillet. Og det er meget simpelt. Det handler om at blive medlem af Isbjørneklubben. Indtil videre er der et medlem i den her forsamling. Er det mig? Det er mig. Så leger vi. Det handler om at finde ud af, lokalisere vandhullerne og lokalisere isbjørnene. Når jeg kaster terningerne, så fortæller jeg, hvor mange vandhuller der er. Jeg fortæller, hvor mange isbjørn der er. Det skal han altid lige sige. Her, der har vi 2 vandhuller og 2 isbjørne. Okay. Her for eksempel, der har vi et vandhul, og der er 12 isbjørne. Men det er fucking de der isbjørn, jeg ikke kan... Isbjørne driller lidt nogle gange. Indstillingerne de varierer i længde. Nogle gange så kan man godt have nogle meget korte indstillinger, som gør, at hvis der kommer mange af de her korte indstillinger i streg, så klipper man meget hurtigt. Og det gør man tit i en film, hvor der skal være meget action, eller tingene sker hurtigt, eller man skal skabe forvirring måske endda. Hvis man har nogle lange indstillinger, så er der mere ro, og vi som beskuere har tid til at kigge på detaljerne. Men hvorfor skal vi vide alt det her? Det skal vi, fordi at det er sejt at være god til at forstå de film, man ser. Det er det, man
så fint kalder filmforståelse. Nu skal vi til at snakke scene. Jeg plejer at tænke på en scene som en scene i et teater, hvor du har det samme vindue, og hvis man så skal skifte scene, så kommer der måske tæppe for, eller der kommer noget kulisseskift, eller begge dele. Så en scene er altså en handling, der optages samme sted i de samme kulisser. Og når sted og kulisser så skifter, så bliver det en ny scene. Man kan godt have en scene, hvor kulisserne skifter hele tiden. For eksempel hvis man har en scene med en der cykler, så cykler man på vejen, og kulisserne de skifter selvfølgelig omkring en. Men det er stadigvæk en scene, fordi det er den handling, at man cykler på en vej. Ja. Man kan også sammenligne en scene for eksempel med et afsnit i en tekst. En scene er altså en handling, der foregår på samme tid og samme sted, dog med undtagelse. Scener de har ofte både en begyndelse, en midte og en afslutning. De indstillinger, jeg viste før, de kommer for eksempel fra en scene i Jonas Risvigs film, hvor vi blandt andet skal se det første rigtige møde mellem de to hovedpersoner i filmen, Jeppe og Mynte. Meget kort fortalt og uden så mange forklaringer, så starter scenen med, at Jeppe modigt dukker op til et spontant gilde på den campingplads, hvor han arbejder, og får øje på Mynte. I midten af scenen spiller de et spil sammen med de andre, hvor det handler om at blive medlem af en isbjørneklub, hvis man altså knækker koden. Jeppe knækker koden og vinder en plads i klubben, plus Myntes opmærksomhed. Scenen slutter med, at Jeppe bliver hyttet ud af det og forlader festen. Derefter der kommer der en ny scene, hvor Jeppe har det meget svært, og hans mor hjælper ham med at finde ro igen. Og nu er vi i Jeppes mors bil. Til sekvens har jeg valgt at bruge fortællingen om Askepot, da jeg tænker, at det er en historie, de fleste kender. En sekvens består af en række sammenhængende forskellige scener. En sekvens kan man måske sammenligne med et kapitel i en bog, og så alligevel ikke, for der kan godt være flere kapitler i en sekvens, og der kan også godt være flere sekvenser i et kapitel. Men størrelsesforhold i forhold til scener, i forhold til kapitler og afsnit, kan måske bruges. Jeg håber, at min gennemgang af Askepot vil give en bedre forståelse af begrebet. Det er Disneys version af Askepot, jeg nu vil dele op i sekvenser. Jeg har delt historien op i 6 sekvenser, hvor den første og den sidste er nogle meget små sekvenser, og i hvert fald den sidste er egentlig bare en scene. Den første sekvens, det er en prolog, det er selve forhistorien med det, der er sket, inden historien egentlig går i gang med Askepots forhold til sin far, og hvordan hendes mor er død, og far så er nødt til at få sig en ny kone. I anden sekvens, den har jeg kaldt introduktionen, og den udspiller sig egentlig en morgen, hvor Askepot vågner og sørger for, at alle får deres mad, og sammen med, at det her det udspiller sig, så møder vi alle dyr og mennesker på slottet, som har en rolle i historien. Så sker der det i tredje sekvens, som jeg har kaldt invitationen, hvor man kommer op på slottet til kongen, som frygteligt ønsker sig børnebørn på slottet. Så derfor så vil han have bal med det samme om aftenen, og alle landets piger bliver inviteret. Det her brev med invitation får Askepot at vise til stedmoren, og så kommer alt det her med, at Askepot ikke kan komme med, fordi hun skal arbejde. Og så har hun ikke selv tid til at sy hendes kjole, som hun skulle have på. Men det gør fuglene og musen så for hende. Det ender med i denne her sekvens, at hun tror, hun kan nå at komme med. Hun løber ned til hendes stedmor og stedsøstre, der er på vej ud i vogn for at køre til slottet. Men søstrene river så hendes kjole i stykker, så hun kan ikke komme med alligevel, og hun bliver frygtelig ked af det. Det var det, jeg kalder tredje sekvens. Så har vi fjerde sekvens, som er den længste, og den kalder jeg fortryllelsen. Det er jo fra, at Askepot simpelthen er så ked af det, og så kommer feen og hjælper hende og
tryller hende smuk, og hun får en karet, og det er også inklusiv ballet, hvor hun forelsker sig i prinsen, og klokken bliver 12, og hun må afsted, inden fortryllelsen ophæver, og så taber hun den her glassko. Så er den sekvens egentlig færdig, så snart fortryllelsen ophæves. Så kommer vi til 5. sekvens, som jeg kalder efter festen, og det er alt det, der foregår efter festen, hvor prinsen og kongen forsøger at finde Askepot. De prøver den her glassko på alle piger, men stedmoren hun låser Askepot af vejen og gør alt, hvad hun kan for, at Askepot ikke skal prøve de her sko. Og så kommer den sidste sekvens, som egentlig bare er brylluppet, og de lever lykkeligt til deres dages ende. Så jeg har delt den op sådan i de her 6 sekvenser, altså forhistorien, introduktion, invitationen, så har vi fortryllelsen, og så har vi efter festen, og så har vi brylluppet til sidst. Sekvenserne består hver især af flere scener, som består af flere indstillinger, som består af rigtig mange frames. Ligesom en bog er bygget op af kapitler og afsnit, ord og sætninger og bogstaver, så er filmen bygget op af de her 4 grundbegreber, som er de bærende søjler for selve historien. Hvis du er klar til at gå videre, så kan du se den her video om beskæringer. Husk at se Jonas Risvigs film inde på hans YouTube-kanal. Jeg linker til det hele hernede i beskrivelsen.